Jamen, det der skal ske nu, det er, at jeg skal ind for første gang og se de nye afsnit af Hedensted High. Så det er spændende. Jeg skal lige have taget det sidste tår ud af øjenkrogen, tror jeg. Det er fandme sjovt. Man er helt træt. Helt træt, altså. Det er sådan, jeg har det, altså. Jeg ved slet ikke, hvad jeg skal sige, mand. Det er fandme sjovt. Det er fandme sjovt. Det tror jeg er det sjoveste, jeg nogensinde har lavet. Leder det op til dine forventninger? Det gjorde det. Jamen, altså, det er jo altså flere slag, man får på comedy-siden, og humor, og satire, og drama, og alt. Det er ligesom bare alt i en skål. Det er fandme originalt, men sjovt. Det er virkelig sjovt. Altså, jeg sad og græd og grin. Det synes jeg fandme skægt.